fucking hvor det var. Nice. Ikke blive ved med at vinde runder på den måde her, lige om det er til mand. For vi skulle kan vi godt. Kan du droppe mavekryptet? Ja, jeg får lige mavekryptet. Jeg ved ikke om mit hjerte kan holde til det. Det hedder mig med stressende der. King hell, mand. Jeg skal ikke ind i cave igen, jeg kan ikke tjekke det der hjørne godt nok. Fuck, de tænder mig. Du er dræber en masse midt. Sådan der bare. Oh, midrush, square. Fuck. Hail rush. Into mate. Lægger AK ved. En til, jeg simpelthen. Ui, godt her. Sidste B, der er bare transcendt på B. Det kan godt, bare husk, det kan godt være en eller anden lineup, et eller andet mærkeligt lort. Så sørg lige for at tjekke. I har masser af tid, så ikke nogen til bare rusher. Nå, han har ikke set ham på B, han har bare set utility på B. Ja. Det var bare klukket overfra. Ja, heller ikke tjekke, jeg har klæder. Så han har faktisk fået en timing for mig, mens han gik igennem, så kom der rundt. Ja, lad os tippe af ham. Åh, tak. Jeg lige en tog af. Kan jeg få en A-kør?